Goddag, mit navn det er Malte. Og mit navn det er Oliver. Og i dag vil vi gerne fortælle lidt om SWOT-analysen, som er en analyse inden for afsætningsfaget, hvorpå man kan identificere og analysere en virksomheds interne og eksterne faktorer. SWOT-analysen har 4 punkter. SWOT det står for Strengths, Weaknesses, Opportunities og Threats. Så oppe i venstre hjørne skriver vi så stærke sider. Og herover skriver vi så svage sider. Og så har vi så nogle muligheder og nogle trusler her i forhold til virksomheden. Inden for den her analyse, så er det vigtigt at huske på, at stærke og svage sider det er internt i virksomheden. Altså det er nogle faktorer, hvor virksomheden selv kan være med til at ændre det som sådan. Hvorimod muligheder og trusler de er eksterne. Hvis vi nu for eksempel tager udgangspunkt i et firma såsom Carlsberg. Ja, der kan vi starte med Carlsbergs stærke sider. Carlsberg de har et utroligt stærkt brand, så det kan vi starte med at skrive her i Danmark. Stærkt brand. De er utrolig internationalt anerkendt, og der er rigtig mange, der ved, hvad Carlsberg er. De har brandet sig selv godt, og det er også inden for en intern situation, da det er noget, som firmaet selv har indflydelse på. Så igen, det er vigtigt at cementere, at de her to, det er de interne, og de her to, de er de eksterne. Hvis vi nu for eksempel skal tage en eksterne faktorer, som for eksempel en mulighed, det kunne for eksempel være sponsoropgaver, for eksempel fodboldhold. Så man kan skrive sponsoraftaler, for eksempel. Det er ikke noget, som Carlsberg selv har indflydelse på, men det er noget, de har en mulighed i forhold til, at de kan gavne sig på, at for eksempel FCK vil sponsoreres af Carlsberg. Så for eksempel sponsoraftaler. Ja. Så kan man tage en svag side. Hvad har Carlsberg af svage sider? For eksempel Carlsberg de prøvede her for nylig at investere i det skotske marked over i Nordengland. Det tabte de rigtig meget på. Så det er blandt andet har været en svag side for dem. De har underskud i England. Og igen, som sagt før, det er også en intern situation. Det er noget, de kunne have gjort bedre eller anderledes. Hvorimod en trussel, det kunne være sådan noget som afgifter på alkohol. Altså for eksempel, hvis regeringen nu laver et nyt udspil, der lyder på, at alkohol det skal takseres, så vil det så være en ekstern situation, da Carlsberg ikke selv har noget at gøre med det. Men det vil stadig være en trussel for Carlsbergs virksomhed. Så jo, skat på alkohol. Yes. Det er vigtigt for os at cementere, at der selvfølgelig også kan være en kritik af den her SWOT-analyse. For eksempel så er det SWOT-analysen, den er ikke så løsningsorienteret. Der er ikke så meget fokus på, hvordan det kan blive bedre for en firma eller en virksomhed. Det er meget mere omkring, hvorvidt virksomheden, altså det de har i forvejen og det der er sket. Den er ikke så fremtidsorienteret, den er ikke så løsningsorienteret i forhold til at gøre virksomheden bedre. Den er mere bare for at karakterisere en virksomhed. Så jo, har du noget at tilføje? Men ellers, altså SWOT-analysen, du kan blive ved næsten ud i det uendelige. Du kan blive ved med at finde stærke sider ved et firma som Carlsberg. Du kan også finde sine fagsider, mulighederne. Der er uendelig mange muligheder for et firma som Carlsberg, så du kan blive ved i rigtig lang tid. Og den er rigtig god, hvis du sidder i et firmabestyrelse og brainstormer til, hvad der kan gøre dit brand og dit firma bedre. Jo. Så jo, det var SWOT-analysen. Tak for i dag.